I skal høre om sammensatte verber. Og sammensatte verber består af 2 dele, en forstavelse og et verbum. Her er der 3 eksempler på sammensatte verber: ankommen, einkaufen og aufsuchen. Og som I kan se, består de af en forstavelse an, ein, auf og verberne kommen, kaufen og suchen. Der er 2 slags sammensatte verber. Der er de løst sammensatte og fast sammensatte. Og i det næste skal I først høre om løst sammensatte verber. Løst sammensatte verber er de verber, hvor trykket ligger på forstavelsen i udtalen. Einkaufen, ankommen, aufsuchen. Og disse verber kan deles, det vil sige, at ein bliver delt fra kaufen, og an fra kommen, og auf fra suchen. De deles i hovedsætninger i nutid og datid, og her kommer der et eksempel. Er kauft alles ein. Her har vi en hovedsætning. Verbet står på anden pladsen i nutid, og ein står til sidst, altså forstavelsen til sidst. Endnu et eksempel. Er kam 7 Uhr an. Her har vi en hovedsætning. Verbet på anden pladsen står i datid, og forstavelsen er sat til sidst. Endnu et eksempel. Er suchte seine Freundin auf. Her har vi igen en hovedsætning. Verbet i datid, og forstavelsen til sidst. Løst sammensatte verber skilles også i bydemåde. Kauf ein bruger man, når man siger du til en. Kauft ein bruger man, når man taler til flere. Kaufen Sie ein, når man er høflig mod en person. Som I kan se, står ein adskilt fra verbet kauf, også her fra kauft og her fra kaufen Sie. Løst sammensatte verber deles ikke i ledsætninger i nutid og datid. Her har vi et eksempel. Er sagt, dass er alles einkauft. Her har vi ledsætningen, og som man kan se, står forstavelsen sammen med verbet. Endnu et eksempel. Er sagt, dass er 7 Uhr ankam. Her har vi ledsætningen, og som I kan se, står forstavelsen sammen med verbet. Og endnu et eksempel. Er sagt, dass er seine Freundin aufsuchte. Igen en ledsætning indledt med das, og som I kan se, står auf og verbet suchte sammen. Løst sammensatte verber i kort tillægsform. G-stavelsen i den korte tillægsform sættes mellem forstavelse og verbet. Er hat alles eingekauft. Her har vi en før nutid, der består af hat plus kort tillægsform eingekauft, og som I kan se, er G skudt ind imellem forstavelsen ein og kauft. Her kommer endnu et eksempel. Er var 7 Uhr angekommen. Her har vi en før datid med verbet var plus den korte tillægsform angekommen, og som man kan se, er G igen skudt ind imellem forstavelsen og verbet. Endnu et eksempel. Er hatte seine Freundin aufgesucht. Her har vi en før datid bestående af hatte plus kort tillægsform aufgesucht, og som man kan se, er G igen skudt ind imellem forstavelsen og verbet. Løst sammensatte verber i navneform. Bruges navneform med zu, står zu mellem forstavelsen og verbet. Her kommer et eksempel. Er hat vergessen heute einzukaufen. Som man kan se, eller lige skal lægge mærke til, så står einzukaufen til sidst. Og her ser vi, at zu er skudt ind imellem forstavelsen og verbet. Her kommer endnu et eksempel. Er hat vergessen 7 Uhr anzukommen. Her er zu igen skudt ind imellem forstavelsen og verbet. Endnu et eksempel. Er hat vergessen seine Freundin aufzusuchen. Her er zu igen skudt ind imellem forstavelsen og verbet. Fast sammensatte verber er de verber, hvor trykket i udtalen ligger på verbet. For eksempel wiederholen. Forstavelsen kan ikke skilles fra verbet. Ich wiederhole den Satz. Der har vi en hovedsætning, og man ser, at forstavelsen står sammen med verbet. Der indsættes ikke G i kort tillægsform. Her kommer et eksempel. Das rote Auto hat uns überholt. Som I kan se, er der ikke skudt noget G ind imellem forstavelsen og verbet.
I navneform står zu foran verbet. Das Auto hat versucht, uns zu überholen. Som I kan se, står det foran verbet. Det er ikke skudt ind imellem forstavelsen og hovedet, men står foran. Hvad har du så lært i dag? Du har lært noget om løst sammensatte verber, at de deles i hovedsætninger i nutid og datid, at de deles i bydemåde, at de ikke deles i ledsætninger, og i kort tillægsform skydes g ind mellem forstavelsen og verbet, altså eingekauft. I navnemåde skydes zu ind mellem forstavelsen og verbet anzukommen. Fast sammensatte verbum deles aldrig.